Hvad så alle sammen, velkommen tilbage til kanalen. I dag der skal vi reagere på en, der har taget YouTube med storm. Dennis? Eller Denise? Kan reagere på nogle videoer. Lad os hoppe ud i det. Altså, jeg har jo set ham lidt på TikTok lave nogle virkelig, virkelig grinerende videoer. Også med William der. Og så vil jeg nok gerne se ham spise verdens stærkeste chili. Jeg er selv så dårlig til stærk mad. Okay, hvad sker der senere i videoen? Hold da op. Hey, yo, what's up, you guys? I'm OG. I'm the owner of Hostile Hot Sauce. Hostile Hot Sauce. Okay, så det er en reklamevideo. They wanted a real challenge, not that bullshit that you see. They wanted to eat some really, really hot peppers. And I got a... Han sagde, not that bullshit. Snakker han om Chili Claus der? Don't disrespect Chili Claus' name. That's about 200 kilos of some... Hvor ser de mærkelige ud? We actually got some more here too. Eat! Vi skal se, om du kan holde længst tid uden at drikke mælk. My anxiety is already kicked in. I know what's going on. The danglish. Jeg var 13 år gammel. Og fandt min far død. What? Var han så død? Ja. Om 13 år fandt du ham. Det er jeg ked af at høre. Ja. Jeg gik nu og ryge mig. Det gjorde jeg i forvejen. Som 13-årig. De kloge mennesker siger, at man skal vente til hjernen er helt fuldt udviklet, hvis man skal gøre sådan noget. Kan vi overhovedet nævne det der i en video, Søren? Kan vi lave det om til, han fik et timian-misbrug? Nej, det er ikke det samme vel. Nå, men de klarede det da okay. Hvis I kunne lave noget om i jeres liv, hvad skulle det så være? Spise den her chili. Hvad med dig? Jeg synes, Lelly han er rigtig sød. Ej. En gang, så var jeg på skiferie i min ungdomsklub. Jeg skal have mælk. Og så hæv min ven min bukser ned. Jeg går ikke på underbukser, så alle pigerne fra min klasse kunne se min tisse. Ej, ja, den er pinlig. Shit, mand. Jeg har selv prøvet til svømning. Lave hovedspring, hvor at jeg ved ikke om snoren var gået i stykker i min badebukser, så jeg lavede hovedspring. Og der røg de sgu også lige ned omkring anklerne. Det kan være virkelig traumatisk sådan noget. Jeg gad ikke gå til svømning efter det. Så hvis Dennis havde ikke tog på en skitur med sin ungdomsklub igen, så forstår jeg det altså godt. Er han helt død, ham Lenny der, eller hvad? Hvad? Stop dans. Stop det. Er det ikke copyrightet, det der musik? Søren, hvis musikken er copyrightet, så kan du ikke bare lige lægge noget andet musik ind over? Ej, jeg er ikke god til sådan noget. Shit, mand. Lenny for fanden da. Har du fået chili øjet? Ej, det er jo helt vanvittigt det her. Prøv at det. Jeg føler lidt, den her den er gået lidt, amok. Okay, så de der chakal i araber-videoer, det er bare hvor han er ude og køre bil, eller hvad? Det er Kurt. Er det ham for pusher? Det er jeg simpelthen lige nødt til at se lidt af. Jeg er kommet meget i Egypten, men det er bare nogle rosler der. Jeg er ikke i Egypten, Kurt. Han har altså også en virkelig sjov rolle i pusher-filmen. Jeg kan ikke huske, om han ikke var med i 2'eren. Han var med i 1'eren, og så kom han tilbage i 3'eren. Og bare virkelig en sjov karakter. En lille birolle måske, men ej, hvor griner han, mand. Jeg lavede ikke. Jeg blev lavet. Du, altså, kunderne kom til dig. Simpelthen. Måske lidt medium voksenindhold, det her, i forhold til, hvad vi normalt har på kanalen. Det er det der MeToo og det der. Hvis du havde været ung i dag, tror du så... Ej, stop, stop. Han får ikke noget længere på grund af MeToo. Det synes jeg lidt er et dårligt tegn. Så ja, det er jo kusekurt, ikke? Hvad fanden? Kan du få noget ud af det? Ja, ja, herinde. Ikke pengemæssigt, det er det. Er du broke? Jeg tror det godt. Der er også mange, der ved, at jeg arbejder i Næstved Skatehal, som en del af Næstved Ungdomsskole, og det er kun... Altså, det er noget, man gør, fordi man elsker det. Det er sgu ikke for pengene, som herr Kurt, han siger her. Hvad har Christiane egentlig betydet for dig? Du har jo... Jeg har næsten lige været på Christiania til koncert på Loppen. Shit, en masse vejarbejde, de laver derinde. Det er mega hyggeligt at være tilbage. Det er fandme mange år siden, jeg selv havde været på Christiania. Meget lille spillested til gengæld, men også lidt... Hvad er det her? Det klipper vi lige ud, Søren. Det så nok lidt mærkeligt ud, men man kommer meget nær kunstneren. Ja. Søren. Søren. Nej.
det var altid dem, der lagde op til mig dengang, så... De tog dig på patterne? Ja, ja. Men jeg synes faktisk, det altså, indtil videre er en virkelig god kanal. Jeg synes, det der Chili Challenge, det er ret sjovt, men hvis... Det der, han bare lige samler en op i en bil, og så kører man en tur, og så er det sådan lidt podcast-agtigt, det synes jeg er mega nice. Jeg kommer helt klart til at se resten af... Er Kurt der. Og så har han mødtes med nogle swingere. Det kan vi nok ikke vise på den her kanal, vel Søren? Men jeg kan godt lige høre om ham og William har haft beef. Altså, hvad er det for noget? Det er ham, der har skrevet til mig og spurgt, om han må være med. Og du kan ikke benægte det, for det er rigtigt. Ej, det er det ikke. Ej, det er det ikke. Hvor stor I tror, William Prystis han er. Kom med nogle bud. Nej, det kan vi sgu ikke. Det kan vi sgu ikke. Åh, lad os høre, hvorfor der er beef. Altså, kan man ikke... hvor er folk spolet hen? Nå, det kan man faktisk ikke se med den her. Okay. Jeg har lige tisset, men vil du stadig røge? Nej, Dennis. Inden jeg laver interviews, så skal jeg lige have fået mit urin ud af urinrøret. Jeg tror, du har mig som idol. Ja, det har jeg. Glem Anders Madsen, glem Mikk Øgendahl. Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes stemningen er så grineren i den bil der, okay? Jeg kan fandme godt se, hvorfor folk synes, det der er sjovt. Hvor jeg skulle få mig en bil igen, og så bare samle folk op og interviewe dem. Hvor henter du dig i Vanget, hvor du bor? I Vanget af alle steder, mand. Nå. Utrolig mange thai-massager. Så kan man sgu også flytte til Næstved, mand. Der er også thai-massager. Jeg vil gerne finde det der beef. Men hvor kører de henne? Er de i Bagsvær? Er de nede ved Kina-grillen? Idol. Kasper Christensen, Frank Baum. Også med alt det der, Kasper Christensen har lavet for nylig med hans kristendomsfis der. Ja, ja. Det kan være, at William han er lille kristen. Hvad f***? Ej, bro. Det er sindssygt, det der. Nej, hvad? Den er helt krøllet. Kan du ikke køre ind til siden? Køre ind til siden. Der er børn i bilen også og sådan noget. Ej, det er så staged det der, men det er meget sjovt. Shababs, tusind tak for at se med på den her video. Helt klart skud til... er det Dennis? Er der nogen, der har sagt hans navn i videoerne? Må være Dennis, ikke? Dennis, 14-18. Jeg synes fandme, det grineren. Det er sgu sjovt content, det der. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så skriv, hvad vi skal lave næste gang. Jeg har lavet så mange forskellige ting i de sidste par videoer. Vi har lavet noget med fingerboard, noget med handboard... Og noget med skateboard. Så det var lige for at prøve noget andet. Hvis I vil have, at vi skal reagere til flere kanaler, så skriv en kommentar med, hvem vi skal reagere på. Og så ses vi bare i den næste video. Husk at like og subscribe. Og så ses vi næste gang. Peace. Blæh.